Hvad så allesammen? Velkommen til den her video. I dag så skal vi ud på strøget. Ikke også? Ja. Ja. Yes. Yes. Jeg synes bare, vi skal komme i gang. Urts pizza. Urts pizza. Hvad koster en Big Mac? En hvad? En Big Mac. Vi har ikke Big Mac. Åh oh, nej, det skulle du prøve. Så er det easy. Må vi spørge dig om noget? Sælger jo symaskiner. Ja, vi sælger rigtig mange symaskiner. Okay, tak for det. Nej. Undskyld, hvad koster en is herinde? Is? Ja. Sjovt nok har vi ikke is herinde. Okay, så skulle vi have gået til Louis Nielsen. Må jeg spørge dig om noget? Ja, måske. Det er fordi, at Salling, ja. Ved du, hvor det ligger henne? Ja. Nå, tak. Tak. Drenge, vi er seje nok over for grønmænd og det hele. Hvad glår du på? Store kasser og både misser. Hvad skal jeg spørge mig? Bare spørg mig om et eller andet. Prøv at gå ned til mig. Hej, må jeg spørge om noget? Hvad synes I om det nye FIFA 17? Det er ring. Hvem vinder? Har du lige scoret? Kom nu ned med mikrofonen, ja. Sige det. Okay. Hvad vil du sige? Jeg vil sige, at ham der, han har allerede fucket hele kampen op for mig. Det. Okay, alle dem der hader United, skriv fuck United ned i kommentaren. Kom så. Where are you from? From Hungary. Do you like Denmark? Yeah, definitely. Danish people have a very good heart. Well, thank you. I feel like at home. It's my second home. What are you doing in Denmark? I am a monk myself. I'm a Hare Krishna monk, and I'm here to doing mission. We have a books about the meditation. I'm sorry, maybe you can move a bit. And I would like to informing the people about the spirituality, like a soul. We forget we are a spirit soul. We are not a body, you know. Yes. So, thank you. You're welcome. Have a nice day. You too. You too. Hango day. Tak. Yes, yes. Hej. Vil du spørge dig om noget? Sælger I Yeezys? Nej. Fake hvad? Yeezys? Jeg aner ikke, hvad det er. Det er nogle sko. Det ligner... Kender du godt de der fejemaskiner, der køber på vejene? Ja. Bunden, solen, det ligner sådan en det der fejemåde. Det har vi. Okay. Hvad er der med de der sko? Vi siger fuck til Johanne K. Skud til hende. Skud til Johanne K! Ej, de der! Aha. Ja. Joe, for fanden. Janik. Daniel. Rating af maden. Var det svært nok? Det smager rigtig godt. Vi er på Makedeke, som Mikkel han kalder det. Det var faktisk ikke meningen, jeg skulle sige det. Men nu synes han, det er sjovt. Makedeke! Tror I godt, at vi kan bytte en cheeseburger for noget chokolade? Nej, noget lakrids? Det tror jeg bestemt ikke, man kan. Kan man bruge cheeseburger? Det er lige meget. Det er vist lidt fjollet, hva'? Det er lidt dyrere, det her.
Hvad så med 11 cheeseburgers? Under ingen omstændigheder. Okay. Fordi vi kan ikke lide cheeseburgers. Nå. Hvad så med hamburger? What? Du filmer meget bedre. Klar? Fuck dig. Double play. Fuck the bully. Bruh. Må jeg spørge jer om noget? Ja. Yeah. Hvad synes I om Donald Trump, han vandt? Det synes jeg ikke godt om. Okay. Hvad for en race er du? Jeg er en blåmejse. Nå, hvordan er det at være en blåmejse? Det er ekstremt fed. Men hvad er det, der er så fedt ved det? Du kan skide på folk, uden der sker noget. Det er en god pointe. Tak for snakken. Jeg fuck dig selv, mand. Hvad fanden? Hallo, vi skal væk herfra, drenge. Vi skal væk. Jeg tør ikke hop. Jo, det gør jeg godt. Oj. Den der fugl, ikke? Fuck blåmejser. Det er ikke snæppel op i numsen på dig, hvis det er sådan, det skal være, Jones. Hallo, vi skal væk. Kom bare. Subscribe til Lou Jonsen på YouTube, han mangler 5 for 1.500. 5 for 1.500? Ja. Det var tæt på. Hej. Hej. Hvad laver du? Jeg kommer fra det, der hedder Dansk Hospitalslom. Hvad laver I? Vi var ude og spørge folk om ting. Jamen, helt sikkert. Jeg vil gerne arbejde videre, drenge. Okay, så jeg springer over. Okay. Kæft, en klovn. Okay, tusind tak, fordi I så med i den her video. Og tak til, til Bæk. Og Alexander. Selv tak. Og Nielsen. Selv tak, du. For at være med. Som hun... Og så vil vi også sige tak, til Jytte. I går, Jytte. Det var alt for den her video. Vi ses. Husk at abonnere til Spum på. Og så må I bare leve livet gavs. Og også lige abonnere til... I kan følge dem på Instagram. Også abonnere. Der var link i beskrivelsen. Vi ses. Jeg har mødt Armin. Jeg har været med i Armins video. Ja, vi ses. Lev livet gavs.